Klip 2 cirkler, en i pap og en i papir. Fold papircirklen, så den får 12 folder. Læg papircirklen oven på papcirklen. Klip et hak i hver fold. Stik et hul i midten. Sæt tråden i nålen og stik nålen op i midten af papcirklen. Læg garnet ned i et hak i kanten og op i det næste hak i uretsretning. Før garnet tværs over cirklen, ned i et hak og op i det næste hak i uretsretning. Fortsæt med at gøre dette, til alle trådene på tværs af cirklen ligger dobbelt. Bagsiden af cirklen ser nu sådan ud. Og slut af med at stikke nålen under midten. Stik nålen under 2 af de dobbelte tråde mod urets retning. Gå tilbage over den sidste dobbelte tråd og igen frem under 2 dobbelte tråde. Fortsæt rundt på den her måde, til hele cirklen er fyldt ud. Fjern pappet. Og træk garnen igennem løkkerne langs kanten. Læg en knap ind og træk kanten sammen. Hæft enden rigtig godt. Og så den færdige knap.